Analyse af kartofler og kød og noget grønt af Julia Butchkoff. Det er en novelle fortalt af en homoseksuel jeg-fortæller, og historien finder sted hos en skrædder på Nørrebro. Der er meget brug af deskriptivt sprog, hvilket vi blandt andet hører i beskrivelsen af skrædderen i starten. Han er ulastigt klædt, slank, nærmest spinkel, sorte bukser, hvid skjorte. Han er nyklippet, velsaneret, håret er blankt, men ikke fedtet af voks. Han lugter mildt, ikke for meget af aftershave, smilet er høfligt, tandsæt usædvanligt pænt og regelmæssigt. Det er en meget detaljeret beskrivelse af en person. Der bliver også anvendt en del direkte talesprog imellem de to eneste personer, som vi møder i teksten, nemlig hovedpersonen og skrædderen. Yes, semantikken i teksten, der kan man snakke om, at der er sådan et semantisk felt, det er materielle ting, som f.eks. tøj. Vi ser, at skrædderen er en mand og går i skjorte, det bliver beskrevet, og hovedpersonen er en kvinde med taljensyet frakke og BH, så det er sådan meget kønsopdelte materielle ting, der er en del af semantikken. Derudover så kan man sige til symbolik, at titlen kunne referere til kønsstereotyper. Kartofler og noget grønt hentyder til kvindekønnet og kød refererer til det mandlige og maskuline. Ja, med hensyn til den postfeministiske litteraturanalyse, hvor vi vil analysere tekstens forhold til køn og kønsroller, er det først og fremmest bemærkelsesværdigt, at hovedpersonen er homoseksuel. Inden for homoseksualitet finder anderledes kønsstereotyper sted, som for eksempel, at lesbiske kvinder ofte er maskuline og ikke opfører sig efter bogen som almindelige kvinder. Disse kønsroller og stereotyper brydes med og med, at hovedpersonen faktisk opfører sig meget feminin, men er også splittet mellem kønnene, hvilket kan lede videre til tanken om, hvorvidt hun er biseksuel, også i forhold til hendes opførsel over for skrædderen. Ja, på de der kønsroller og stereotyper i forhold til, hvordan teksten beskriver mænd og kvinder og beskriver hendes seksualitet, så som vi også lige sagde, så er det her med splittet køn, hvor at hendes feminine træk kommer til udtryk, blandt andet i, at det er hende, der er ude at købe ind, som er nogle af de sådan klassiske kønsstereotyper for en kvinde. Nogle flere af de klassiske, det er sådan noget med, at hun siger, at hun plejer at gå i høje hæle, og hun dyrker yoga, hun vil gerne have en taljeindsyet jakke. Og så som Rebecca lige nævnte, så er der hele det her med, om hvorvidt hun er homoseksuel eller biseksuel i forhold til hendes flirten med skrædderen, som både kommer til udtryk til sidst i teksten, hvor de har en konversation, der lyder: han siger til hende, nice coat and nice boots, siger han og tilføjer, you will look very sexy, og hun følger sig ligesom op på flirten ved at sige, you think so, of course, svarer han. Også hendes pludselige indskydelser, hvor hun out of nowhere siger, I don't have my bra on, og bagefter så bliver sådan lidt genert. Og der er også en beskrivelse af, at hun ligesom opfører sig som en skolepige. Han blinker til mig, og jeg føler mig pludselig genert som en skolepige. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, så jeg siger ingenting. Det vil muligvis ikke ske, hvis man ikke føler sig en lille smule ramt af den her flirten fra en mand. Så derfor tænker vi, at der måske er noget splittelse i hendes seksualitet eller hendes opfattelse af kønsroller i forhold til homoseksualitet og i forhold til, hvordan en almindelig kvinde agerer. Yes, så er der er jo det her med det splittede køn, og de maskuline træk, de er ikke lige så sådan fremtrædende som de feminine. De er sådan lidt mellem linjerne, og vi har udledt, at man kan sige, at hun er lesbisk, og generaliserende træk ved lesbiske kvinder, det er, at mange af dem opfattes som maskuline, og det kan man ligesom også sige, at hun så lidt bliver i teksten. Derudover så ses det i forbindelse med, at ingen af de to kan sy, som sådan opfattes som en feminin kvindelig, godt nok generaliserende egenskab. Yeah. Og det er også bare sådan lidt et maskulint, altså eller stereotypen for en lesbisk kvinde er, at hun er maskulin, eller mere maskulin end en almindelig kvinde. Og derfor så er det bare et maskulin træk, faktum, at hun er lesbisk, hvis man skal se på stereotyperne og normerne. Ja, man kan sige, at det leder videre til den tvivl, der er om, hvorvidt det er svært at definere vores jeg-fortæller seksuelt i den her tekst, da hun viser jo både, kan man sige, en overfølsomhed over for skrædderen og bliver ekstremt bevidst om sin egen seksualitet, når hun snakker med skrædderen, men at vi ved, at hun er homoseksuel, hvilket måske også kan videreføre til den perspektivering, at køn også sådan der, selvfølgelig er kulturelt bestemte, men at køn også, og seksualitet også opstår i relationer, som det jo gør med den her skrædder, hvor at hun bliver lidt i tvivl. Okay, det begynder at regne. Jeg slukker.